Så har du stykket af en af. Det er tæt på nu, Emily. Der er et billede. Det er der da. Hallo? Ja, tak. Så Emsen, skal du se. Nu skal jeg se, om jeg kan finde... Hej med jer. Halløj, kan du høre mig? Ja, det kan jeg. Fantastisk. Nej, det kan jeg ikke. Nu skal du se det. Ja. Sådan. Hej, hej. Med jer. Hej. Hej med jer. Hej. Hej. Allan, kan du høre, hvad jeg siger? Yep. Ja, det er jo godt. Er I alle sammen ved at være klar til Alanya? Ja. Ja. Det er jo godt. Jeg har et spørgsmål. Ja, Hvor mange penge synes I, vi skal veksle? og det ved jeg ikke lige helt, men vi kan måske lige vente med at tage spørgsmålene, til vi lige har gået igennem et PowerPoint. Der kommer også lige noget med nogle ture og sådan noget. Vi starter lige her om 5 minutters tid. Ja, Men vi kan godt snakke lidt mere om det. Fordi det kan være, der kommer lidt flere på, som også gerne vil høre det. ja, det er bare i orden. Ja, men et rigtig godt spørgsmål. Ses den 13. april. Det står også som det hedder i en show. Ja. Ja. Vi ses. Men det er saftsus med tidligt, vi skal være i lufthavnen, men det er klokken 4. Ja, det er virkelig tidligt. Men på den anden side, så kan man sige, så har vi, når vi så kommer til Tyrkiet, så har vi jo næsten det meste af dagen med os. Ja. Ja, så har I allerede en god lang dag. Hey, der er Nota. Hej. Hej, Lotte. Hej, Nota. Hej. Hej, Er det hej. online møde til Alanya? Det er det nemlig. Ja. Velkommen Ja. til. Det er højere op. Ja. Ja. Han er lige en Anders Krøholt. Om skikket. Hallo, så. Hej. Det ses, Lotte. Hej. Jeg skal jo til Alanya. Ja, må ikke. Ja. Det bliver spændende. Ja. Nede af en tyrkisk gravfugl. Ja, så der. Så hvor lang tid tager flyveturen? 3 timer? Flyveturen, den tager, nu skal jeg se, I skal flyve 6:30, og så er I dernede 11:15. Så det er lige sådan 7. Ja. Det er 8, 9, 10, 4 timer knapt. 4 timer, ja. Ja, Så flyver den nok med 600 i timen, vil jeg tro. ja, det har jeg ikke lige helt styr på. Ja. Ja, så hvad kan vi sige dernede? Vi venter lige et par minutter med at starte. Ja. Så har jeg sådan en fin præsentation, vi går igennem. Tager det så lang tid hjem igen? Ja. Ja. Der kan jo være lidt med vind og sådan noget, så kan det Ja, gå hvis der er meget hurtigere. modvind, ja. Ja. Så det er godt, jeg har fundet jer nu. Ja. Hvor lang tid skal vi køre bus fra Antalya til ud til Alanya? 3 timer? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Det har vi ikke lige fået noget at vide om. Nej. Det finder vi ud af, når det er kommer en spændende derned. tur. Jeg har prøvet den før. Busturen før. Okay, det er en god tur. Ja. Ja. Det er jo godt. Så det kommer gennem mange tyrkiske små byer. Ja, det ser smukt ud dernede. Fantastisk. Ja, Det det er kunne Mona. han, Ja, Mona er. Simpelthen, så er du online, Mona. Ja, har du taget lyden fra? Nej,
se, hvor... I skulle kunne høre dig nu. Ja, så får jeg lige se. Det er også Vi kan, vi kan sagtens høre dig nu. Ja. Jeg siger over på Vest Aarhusgård. Jeg kan stå, at det bliver optaget. Ja, men jeg vil gerne have lyden skruet fra, Jacob. Nej. Så kan hun ikke høre os. Jo, det glæder mig til, vi skal afsted. Det er rigtig dejligt. Jeg tror også virkelig, det bliver en god Rejtur. tur. Ja. Så ved, så kan man komme på nogle udflugter op i bjergene. 2 udflugter op i bjergene. Ja, Og på sine landsbyer ude på landet. ja. Der er lidt forskellige udflugter. Dem går vi lige igennem lige om lidt. Ja. Og der er mange, der kommer på. Det er også noget udsolgt turen, jo så. Ja, nu den så. var udsolgt. Hold da op. Så Det er hurtigt. Ja. Hold op, der var nok mange der er der. også Hold op. Hej! Hej, hej. Hej, hej! Hej. Det er Michael, der sidder ved siden af. Er det oppe på Kammerskovvej? Ja. Ja. Kommer Rasmus med? Nej. Nej. Jamen, Vi kan ikke høre jeg nogen. tror, kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Ja. Så vil jeg sige velkommen til afrejsemødet til Alanya. Jeg synes lige, vi skal tage sådan en præsentationsrunde. Jeg hedder Emilie, og jeg sidder inde ved Ulf Ferie. Jeg er startet her i februar som barselsvikariat for Steffen, der sad derinde. Så jeg er lidt ny i det her, så I stiller bare alle de spørgsmål, I kan, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan besvare dem, og ellers så skal jeg nok få svar på dem. Ja. Jeg synes bare lige, vi starter med at tage en præsentationsrunde af jer alle sammen, så jeg kan høre allerede, at I kender hinanden. Nogle af jer, det er jo vildt dejligt, og jer, der ikke kender hinanden, I kan lige få hilst lidt. Så hvis vi kan starte ved jer, der sidder vi på skærmen, står der Anders Krøholt, men jeg kan se, det er 2, der sidder der. Yes, og jeg er her i midten. Ja. Dag, Anders. Dag. Hej. Hej, Anders. Hallo, tak. Og Hej, hvad hej. med jer andre, der sidder der? Jeg hedder Mads og bor Ja. i Aarhus. Jamen, Det gør jeg. hvor starter vi? Du starter bare. Jamen, jeg hedder Michael Pedersen, kommer fra Kammerskovvej og er kaster med på det. Og jeg hedder Emily. Jeg vil præsentere mig. Jeg hedder Lothar Schmidt, bor på Vestækken i Skårup. Ja. Ja, jeg hedder Mads Beyer Petersen og bor i Aarhus. Ja. Og Stephanie? Jeg hedder Stephanie, og jeg skal med som frivillig til Alanya. Det glæder jeg mig meget til. Dejligt. Det er dem, der hjælper jer. Og op ved Allan? Jamen, jeg hedder Allan, og jeg skal med for 5. gang, tror jeg. Og jeg bor i Fredericia. Dejligt, så du kender lidt til Alanya. Nej, dog ikke. Nå. Men det er 5. gang i alt, jeg skal, det er 5. gang, jeg skal afsted. Med Ulf? Ja. Ja, og det er også dejligt. Godt. Mona? Nå, du har slået lyden fra, Mona. Tak. Der var den. Ja. Jeg røg ud af den. Jeg ved ikke, hvorfor siger den sådan. Jeg tager lige og slår fra. Ja. Det var da noget mærkeligt noget. Ja, det er som om, der er dobbelt lyd på dig. Ja. Ved du hvad? Jeg slår fra. Ja. Det kan jeg ikke. Nej, jeg kan sige, Mona, du er også frivillig på turen. Tak. Ja.
Og Geo, vil du lige præsentere dig selv? Geo, kan du høre mig? Nej. Nå, jer der sidder inde ved Annette Stær. Der er ikke lige noget lyd igennem, heller ikke. Så, nu kom der lidt mere lyd. Ja. Ja, I skal måske skrue lidt op for mikrofonen. Er den blevet bedre nu? Ja, lidt. Jamen, jeg hedder Tobias. Ja, som vi skal på bryllupsrejse, og vi bor i Harlebo i Auderød. Ja. I nærheden af Kokkedal. Hvor dejligt, og tillykke med det. Ja, Det tillykke er med det. en skøn bryllupsrejse. Ja. Ja. Jeg har prøvet at være en rundrejse i Normandiet. Ja. Ja. Og vi har ikke været længere væk fra end til Tyskland. Nej. Sammen. Nej, så bliver det her bare rigtig spændende. Jeg prøver lige at fordele den her skærm. Der er 3, der mangler at komme på. Okay, Ja. godt. Kan I se, Hotellet. Ja. kan se afrejsemøde nu? Ja. Yes. Ja. Var der nogen, der sagde, at der var nogen, der manglede at komme på? Nej. Okay. Jamen, velkommen til afrejsemøde, som I kan se hotellet her, og det er jo med all inclusive. Ja, og det tænker jeg bare, det ser så dejligt ud. Right. Ja. Ja. Prøv lige at få den her til at fungere. Okay. Okay. Ja. Inden afrejse, der er det jo vigtigt, at I selvfølgelig skal pakke alle jeres ting. Det er rigtig vigtigt, at I får jeres pas med. I har jeres forsikring printet ud og styr på den. Jeres blå sygesikringsbevis. Medicinpas, hvis I har brug for det. Og at I eventuelt tager solsikkesnoren med også. Ja. Fordi den ved de altså godt, hvad er i andre lande også. Jeg skal lige. Ja. Jeg går bare videre, hvis ikke der... I må bare gribe ind og sige, hvis der er nogle spørgsmål, ikke? Kan man godt stille spørgsmål til sidst? Ja, det må I også gerne. I må gerne gemme nogle spørgsmål. Vi gør begge dele. Ja. Sig noget. Ja. Ja. Hvor mange liger skal vi have? Vi kommer til pengene, men jeg ved heller ikke helt, hvor mange det kommer. Det er jo også lidt individuelt. Ja. Ja. Vi skal alle sammen flyve fra Billund af den 13. april. Undskyld, 13. april selvfølgelig. Ja. Klokken 4. Og I skal mødes ved det der Square Café og kiosk. Er det om natten? Ja, klokken 4 om natten. Ja. Eller om morgenen. Meget tidligt om morgenen. Hvad for pokker? Ja. Ja, der sover vi alle sammen. Og I må have en kuffert med på 20 kilo og et håndbagage med. Okay. Ja. Så den 13. april selvfølgelig. Ja. Yep. Klokken 4. Og de frivillige står klar til at tage imod jer og guide jer. Så spørger jeg lige til det her. Har de frivillige billetterne og sådan noget? Ja, de frivillige, de har billetterne. Okay. De har helt styr på det hele. Ja, det Så var har fordi, de vores, eller hvad? Den kommer nok sikkert med dig. Så du det hen til hjernen. Tusind tak skal du have for hjælpen fra. Ikke lige... Hej med jer. Hej. Hej. Vi var desværre, vi var kommet til at overse, at det var et online møde, så vi sidder lige nede på jeres mødelokale. Nå, for det. Ja, men det er så fint. Vi har lige Tom til at hjælpe med, og vi kommer på, så
Det er Jesper, der sidder her ved siden af mig. Ja, jamen, det var da heldigt. Hej Jesper. Hej. Hej, vi er gået lidt i gang, men vi er kun lige gået 2 stykker ind. Så vi har bare lige snakket om, at de skal mødes klokken 4 i lufthavnen den 13. april, og ikke 13. marts, som der står her. Ja, min far, han kører mig derud. Okay, det er godt. Ja. Så. Kan du bare se, Henrik? Hej Henrik. Ja. Hvor mange bliver det så? Jo, det skal lige se. Nej. Selvfølgelig skal jeg så gå gøre noget. Det er Henrik, der sidder for her i mørket. Hej, vi er gået lidt i gang, men vi er kun lige... vi har lige snakket om, at vi skal mødes her den 13. april klokken 4 i Billund. Og de frivillige, de står klar. Er du en af de frivillige? Det er jeg ikke. Jeg sidder på Ulf-kontoret. Okay. Så jeg kommer desværre ikke med på alle de dejlige ferier. Jeg sidder bare og kigger på alle billederne. Men Mona og Stephanie, og der kommer et billede af den sidste, der er frivillig. De er nogle af vores rigtig gode frivillige. Og det er Stephanie, der er med online. Ja, og Mona er også her. Og Mona er også. Okay. Ja. Hvis jeg siger noget. Ja. Jeg får ikke problemer med at komme over til Billund, fordi der er en, der hedder Lasse på Vestringen, han vil køre mig hele vejen derover. Ja, han vil køre dig. Ja, og lige igen. Det er rigtig godt. Ja. Jamen, vi hopper videre så. Jeg har lige lidt problemer med det her slide. Hvis det går lidt langsomt, så er det altså bare min tastatur, der ikke lige helt vil samarbejde. Okay, her. Det er Marianne, der også skal med som frivillig, udover Mona og Stephanie, der er med. Forskellige informationer. Ja. Se, Stephanie sidder der med brillerne. Hun er med på computeren. Mona, det er ikke hende. Jo. Jo, Mona. Hende ved siden af Mona. Nå, det er hende. Det er nok deroppe. Ja. Hvor så hende der henne? Hun er der ikke. Nå. Hun møder du op i lufthavnen. Ja. Marianne møder I også i lufthavnen. Okay. Sammen med Mona og Stephanie. Og de er til rådighed fra afrejsedagen, og indtil videre, så skal I bare stille spørgsmål til os, der sidder på kontoret. Så hvis I har flere spørgsmål, også efter det her møde, så skal I selvfølgelig bare kontakte os. Jeg vil spørge dig om, hvor mange vi er med til den der tur. Ja. Der er I... Det skal jeg svare om senere. Ja. Den er fyldt op i hvert fald. Okay. Ja. Tror du, at når vi kommer tilbage til Billund, kan jeg få de frivillige til at hjælpe mig med bussen fra Billund til Aarhus? Ja, det tænker jeg godt. Det snakker vi lige med de frivillige om, men det plejer ikke at være noget problem. Okay. Ja, det skal vi nok lige snakke med dem om. Ja, det er bare i orden. Ja. Hvad siger du, var det en bus fra Billund Fra Billund til Aarhus. Ja. Lufthavnen. Jesper, så hvis der er noget, jeg skal skrive ned, det også, hvis jeg skal huske det. Det er Eller, nej, hvad hedder du, siger du? Jeg hedder Mads. Ja. Super. Ja. Godt. Når I så kommer til Alanya, så er I jo på det her lækre hotel. Men der er jo også muligheder for at komme på bådture og alle mulige andre ture. Altså nu kunne jeg se inde på Bravo Tours, som I jo rejser med, at det er faktisk primært bådtours, de har derinde lige nu på året. Og det ser også bare rigtig lækkert ud. Skal jeg lige lukke en mere ind? Selvom lige hvad det koster. Ja. Ja,
Der står lige prisen på de forskellige. Altså, der er en bådtur, der koster 405 kroner. Det er den der. Den første bådtur, den er inklusiv, all inclusive hele dagen på båden. Men der er ikke nogen, der er ikke nogen dansktalende rejseleder med på den båd. Hvad der i hvert fald lige står derinde, det kan jo godt være, det har jeg i hvert fald oplevet på nogle andre ture, at guiderne så bytter lidt rundt. Ja. Og det er sådan en tur, hvor man sejler langs et bjerg og ser nogle feriebyer og nogle grotter og nogle piratgrotter. Ja. Så det tror jeg, ja, det er rigtig spændende. Så er der den her nummer 2 sejltur, som er lidt mere sådan en antik del af Alanya, hvor man sejler på den antikke side og får en guided tur gennem de gamle ruiner, og der ser man også en gammel hovedgade, så der kommer man lidt mere ud og gå og ser lidt den gamle del af Alanya, og fortsætter så også op ad noget, der hedder Managat-floden. Jeg ved ikke lige, hvordan det udtales. Og den bliver også kaldt Smaragdfloden, fordi den er så grøn, som I også kan se her på det midterste billede. Og der får man noget tyrkisk frokost, og de anbefaler også, at man kan smage noget tyrkisk is på den her tur. Det skal man så selv tilkøbe. Undskyld jeg lige. Der er lige lidt flere, der skal ind. Hej, og velkommen til det nye. Tak for det. Vi er lige ved at gå igennem turene her. I må bare stille spørgsmål, hvis der er noget undervejs. Det er ja. helt i orden. Det er godt. Han var med, Henrik. Ja. Den sidste tur her, det er den, der hedder Green Canyon. Hvor dagen den starter med en sejltur. Og igen, det er kendt for det smaragdgrønne farve, og så er det igennem alle de flotte klipper, der er et billede af. Og så bliver der holdt nogle stop, hvor man kan bade og nyde det kølige vand. Og så undervejs vil der selvfølgelig være mulighed for, at man kan tage flotte billeder af, ja, bare tage flotte billeder, og så er der også bare lækker frokost på en hyggelig restaurant. Så der tænker jeg, at båden den holder ind, og så spiser man sammen, og at man kan gå rundt i gaderne og shoppe lidt. Det er klart, den der. Ja, så det er faktisk både bådture, hvor man sejler et andet sted hen, og shopping de sidste 2 bådture. Ja, det var lige de udflugter, jeg kunne finde inde på Bravo Tours. Jeg ved jo ikke, om guiderne dernede har noget andet til jer også. Ja. Hvornår skulle man melde sig til de ture? Det er noget, man gør dernede. Okay. Ja. Okay. Så igen, her der er der også lige lidt et billede af, hvad det koster, hvis man vil på sådan nogle ture. I forhold til, at der er nogen, der spørger om penge. Så hvis man er på en tur hver dag, jeg ved ikke, om der er mulighed for at komme ud på en tur hver dag, men det koster i hvert fald de der 400-500 kroner for turene. Men der er jo så også frokost med. Betaler man kontant? Jeg er lidt i tvivl faktisk, om de kan tage imod dankort, fordi det er jo guiderne dernede. Men er det danske kroner, eller? Vi har tidligere erfaringer med, at man både kan betale med euro og med dankort. Ja, og jeg tror, det ikke de lira der, man skal have med til Tyrkiet. Jo. Det, ja. Kontanter og dankort kan man betale med. Det er også lidt, ja. Men ikke danske kroner. Nej, ingen danske kroner. Okay. Ja. Det er godt, man har styr på det. Ja. Har I erfaringer for, at der kommer andre ture end sejlture, hvis man ikke er så glad for at sejle?
Nu har jeg ikke været der så lang tid, så jeg ved ikke lige. Det her var, hvad jeg kunne se inde på Bravo Tours side nu. Jeg ved ikke, om de opretter noget, som jeg ikke kan se derinde. Det kan jeg simpelthen ikke lige sige. Men en af jer, der er med som hjælpere, plejer man så nogle gange at være en lille gruppe, der gør noget sammen, og så måske har en af hjælperne med ud, hvis der er noget, man godt vil opleve og sådan noget. Som ikke er en decideret tur fra Bravo Tours. Eller gør man det på egen hånd? Hvordan plejer I at gøre det? Altså, vi har tidligere gjort det, at vi enten, hvis der er nogen, der har et godt forslag til en aktivitet, at så bliver alle, der er med, tilbudt at kunne deltage i det, og så afhængig af, hvor mange, der tager med af gæsterne, så står en af os frivillige også til. Men er det en enkelt gæst, så er det sådan en opvartning om, hvorvidt at man kan undvære en helt frivillig til men det. det er klart. Det er klart. Ja. Men man kan være en lille gruppe, der vælger at gøre noget sammen, eller hvad man kan sige, ikke? Du ved jo ikke, hvor mange der er med på sådan en tur der. Nej. Men det er det helt sikkert. Hvis der er nogen, der vil op i byen og kigge i butikker eller et eller andet, så plejer de frivillige at gå sammen og tage gruppen med op. Er det ikke rigtigt nok forstået, Stephanie? Jo, men altså, hvis det også kun er en lille gruppe, så kan vi også vurdere om, hvorvidt vi alle sammen behøver at tage med, eller om det kun er en enkelt frivillig, der tager med, ikke? Men vi prøver så vidt muligt altid at inkludere alle til de aktiviteter, der er. Men helt klart, at hvis der er en lille gruppe, der vil afsted, så plejer vi frivillige også lige at tage med, hvis der er behov for det, og hvis ønsket er der. Vi har jo også gæster, der ikke ønsker, at vi frivillige skal med. Kender I området dernede, så I ved, at det er et, hvor man sådan trygt kan gå lidt rundt selv, hvis man kan klare sig med lidt engelsk og sådan? Altså, jeg har personligt aldrig været i Tyrkiet før, eller i Alanya, så det kan jeg ikke svare på. Ja, okay. Desværre. Det er et turistområde. Jeg tror, de har været dernede før. Ja. Det er jeg ret sikker på. Ja. Ja. Ja, så kommer vi til det med økonomien. Vi har jo den her Ulf Feriebank. Først så skal man medbringe tyrkiske lira eller visakort, som der også er nævnt før. Man kan bruge Ulf Feriebank, det vil sige, at de frivillige, de kan få leveret lommepenge i kuverter med navn på. Så hvis man gerne vil have, at man har fået styret sine penge, så man ikke lige får brugt alle sine lommepenge den første dag, så kan man få sine penge delt op hjemmefra, så man hver dag får en kuvert udleveret fra de frivillige af. Hvad synes jeg? Hvad synes du? Jo. Så får man udleveret sådan et kort her, når man kommer derned. Fordi det kan godt være lidt svært at omregne kort, så her der står der, hvad en tyrkisk lira er lige med, altså i danske kroner. Ja, så dem har vi lavet, og dem har de frivillige fået. Alle får også udleveret sådan et kort her med deres eget navn på. Det er ikke lige helt noget med penge at gøre, men hvor der også står hotel og adressen. Og så står der alle de frivilliges navne og telefonnummer. Så bliver man væk, så kan man sætte sig ind i en taxa og sige, hvor man skal køres hen. Men man kan også få nogen til at hjælpe sig med at ringe til nogle af de frivillige. Ja. Den anbefaler man, at man har i sin pung eller i solsikkesnoren. Ja. Og turen og styr på. Godt. Men igen tilbage til det spørgsmål med, hvor mange penge man skal have med derned. Det er lidt svært at sige. Nogle bruger mange penge. Hvor meget vil man gerne shoppe for? Hvor mange ture vil man på? I har jo all inclusive dernede.
Så man skal jo ikke bruge penge på mad. Det kommer jo an på, om man gerne vil ud og shoppe eller ud og på café. Vi prøver at sige sådan omkring 200-300 kroner per dag, har vi snakket med nogle frivillige om. Men igen, hvor meget har man sparet op til turen, fordi man gerne vil ud og shoppe et bestemt sted. Ja, det er virkelig individuelt, hvor meget folk bruger. For man kan jo også tage afsted og overhovedet ikke bruge en krone, hvis man bare er på hotellet og spiser maden og drikker sodavandet der. Jo, Ja. jamen, det var bare et almindeligt spørgsmål. Ja. Men nu siger du til 300. Jeg har lige et 300. spørgsmål fra Mads her. Altså, 200-300 kroner. Jeg synes ikke, det er rimeligt. 200-300 kroner per dag. Ja, per dag. Ja, men det er ikke noget, man, altså, eller 200 kroner per dag måske, men det kommer igen an på, hvor mange ture du vil på, og hvor meget du har tænkt dig, du vil ud og shoppe. Ja. Ja. Det skal jeg nok finde ud af. Ja. Det er virkelig svært for os at sige. Ja. Det kunne bare være, I havde i løb, I gerne ville have, vi skulle have med. Ja, nej, det har vi overhovedet ikke. I må selv bestemme, hvor mange penge I gerne vil have med. Okay. Især når der er det her all inclusive. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Vores kort, det er Mastercard. Ja. Kan det bruges? Jeg har ikke Visa-kort. Nej, jeg tror godt, Mastercard kan bruges også i de fleste hæveautomater. Okay. Hvis det er sådan et almindeligt Mastercard. Det er et almindeligt Mastercard, ja. Ja. Vil du sige noget? Ja. Jeg har sådan en Fyns bank pengekort. Hvad siger du? I Fynske Bank. Det er Har sådan du et et hævekort. Fynske Har du Bank det? Ja, hævekort. Ja. Kan det bruges der? Det kan det godt. Ja, men det er en god idé. Det er rigtig godt, at de har hævet nogle penge hjemmefra. Ja. Karina har snakket med ham. Ja. Annette, havde du et spørgsmål hen ved dig før? Ja, vi havde et spørgsmål. Hvilken drikkevarer, der er inkluderet på hotellet? Jamen, det er sodavand og jeg tror også nogle drinks. Ja. Og kaffe og vand. Hvad? Kaffe. Hvad med øl og vin? Ja, det tror jeg også, det er. Okay. Ja. Ikke, ja. Jeg tror, der er sådan et max limit på. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Der er max. Ja. Det er der i hvert fald nogle gange. Ja. Jeg har lidt spørgsmål til. Vi vil gerne have hjælp til at styre vores strømhængderne i. Ja. Ja. Så skal I putte det i konvolutter, inden I tager derned. Ja. Så I ved, hvor mange, lira I har hver dag. Ja. Og så skal I bare udlevere de der kuverter eller konvolutter til de frivillige. Så får I dem udleveret hver morgen. Okay. Yes. Tak. Ja. Godt. Vi kører videre her. Skal lige finde min mus. Ja. Hvad der? Kan man godt tage det her bundet? Er der flere spørgsmål? Eller er der bare nogen? Må man smøre madpakker? Må vi smøre madpakker? Nej, det tror jeg ikke. Det må man sjældent på sådan nogle morgenmadssteder. Men der er jo frokost, morgenmad og... På hotellet er frokost, Ja, og jeg kan også se, der er også... jeg var derinde og kigge, der er også sådan noget snacks og sådan noget.
Ikke andet end det der med, om man må tage på en tur til en anden by på egen hånd. Tobias bliver nødt til lige at gå, men han spørger, må man tage på en tur til en anden by på egen hånd? Det må I gerne. Hvis I kan det, så må I gerne. Altså, det er jo selvbestemmelse, og ja. Det spejder man også. De kan gå til nogle i byen også, måske, ikke Jesper? Ja, nogle gange. Det er ikke altid. Altså, man laver selvfølgelig nogle aftaler med de frivillige dernede. Nogle gange så tænker jeg, at man aftaler, at man mødes lige en gang om dagen, eller det er lidt forskelligt, hvilke frivillige der er dernede. Og så overholder man jo de aftaler, fordi man jo også rejser som en gruppe. Hvad hvis man bliver forsinket eller et eller andet, så ringer man bare til jer, ikke? Jo, så ringer man til de frivillige. Selvfølgelig. Stephanie, nu må du lige bryde ind, hvis jeg siger noget forkert, ikke også? For jeg har jo ikke været med på en rejse. Nej. Ja, det skal jeg nok. Det er godt. Men det vigtigste er at huske, at det er et ferie, og det er ferie for alle. Så hvis man har lyst til bare at bruge en hel uge og ligge ved poolen, så er det det, man gør. Og er det en uge, man har lyst til, og der skal ske noget, man skal ud og shoppe, man skal på bådtur, så er det det, man gør. Det er ens egen ferie, og vi skal have det sjovt og godt. Lige præcis. Godt. Ja. Godt. Jamen, jeg hopper videre til næste slide her, om medicin og sygdom. I skal huske sådan et medicinpas, hvis jeres medicin, hvis I har noget medicin, hvor man skal have det til det land. Det kan I se inde på, eller I kan spørge om det inde på apoteket. Og det er også der, I får det udleveret. Og I skal huske at pakke medicinen i håndbagagen. Så skal I give de frivillige besked, hvis I skal have hjælp til at huske at tage medicinen. Og medicinen skal være doseret på forhånd. I hvert fald hvis I skal have hjælp til det. Så det vil sige, at det er noget, man aftaler, når man kommer frem med de frivillige? Eller er det noget, man kan ringe til jer om inden, hvis der er et eller andet? Altså hvis der er nogen, der skal have hjælp, vil vi rigtig gerne vide det på forhånd. Men også, at så aftaler de det også dernede selvfølgelig. Men ja, vi vil gerne vide det på forhånd, så vi også lige kan give de frivillige besked. Okay. Ja. Men også rigtig fint at sige det dernede. Godt. Ja. Men nu er vi faktisk bare kommet til at skulle kigge lidt dejlige billeder af hotellet her. Og jeg vil lige spørge med medicin, hvorfor står der, at CPR-nummeret skal være streget ud? Hvor står det henne? Det står i jeres brev der om medicinen. Der står de CPR-nummer på doseringsposerne, hvis du streger det ud. Hvorfor det? For det gør det jo altid. Ja. Det er jo meget lidt. Altså, jeg ved ikke, hvorfor man skal strege det ud. Det er sikkert GDPR. Ja, jeg tænker, at jeg forestiller mig, at det er sikkerhedsmæssige årsager, så der ikke er nogen, der kan misbruge. Ja, men hvis man har giver det på sit værelse, der har man jo også sit pas, der står jo også CPR-nummer i. Så er det ikke bare noget, man selv bestemmer så? Jo, det kan det godt være, men jeg tænker, det er, hvis man giver det til nogle frivillige, altså ikke fordi der er nogle frivillige, der gør noget med det, men jeg tænker, det er, jeg tænker, det er derfor. Okay, så det er kun, hvis man giver det til de frivillige, hvis man selv har sin medicin, og bare lige skal have en husker, har du husket at tage din medicin, for eksempel? Ja. Så behøver man ikke strege noget ud. Nej. Okay. Men jeg tror, det er derfor, jeg ved det faktisk ikke. Jeg tænker, det er mere det der med, at de er mellem flere hænder, og ja. Ja. Men ja, det kan blive meget rart at vide.
Ja. Yes. Jamen, vi kigger lidt billeder dernede fra. Og I stiller bare stadig alle de spørgsmål, I kan, og jeg prøver at besvare det bedste, jeg kan. I hvert fald nogle lækre værelser. Ja, det er nogle lækre værelser. Ja. Med et balkon herude, hvis I lægger mærke til det. Det er der en balkon udenfor, hvor man kan sidde og drikke sodavand og sådan noget uden for vinduet. Ja, det er nemlig dejligt. Og så er der fitnessrum, hvis man er til det. Jeg ved godt, hvad jeg skal smide dig hen, skat. Du rører hen i fitness, gør du. Det er også sundt for kroppen. Det skal jeg have. Helt klart. Ja, det er jo faktisk et spa-hotel, så det kan man også bruge penge på at tilkøbe noget massage. Det skal jeg have, det bliver jeg nødt til. Det kan jeg godt forstå. Selve spa-delen, er den med i... Nej, man skal tilkøbe massager og sådan nogle ting. Ja, men hvis man bare vil ind og sidde i spaen, det er det, jeg mener. Ja, jeg tror, altså den her indendørs pool, jeg tror, det er det, der er spaen. Jeg tror ikke, det er mere fancy. Jeg ved ikke, om der er noget sauna eller noget. Men det tror jeg, det er med. Ja. Men jeg tror, det de kalder spa dernede, jeg tror simpelthen, det er, at man kan få massager på hotellet. Ja. Jo, det vil være skønt. Ja. Og så er der den mindre pool her. Og med bar og hygge. Så er der en bar dernede, man kan sodavand. Og skal lige blive der. Ja, de sidder og drikker lækre drinks, og vejret er godt. Jeg tror, det er der. Det ser bare dejligt ud. Og en rigtig lækker buffet. Ja. Det ser godt ud. Ja. Og så er det jo vigtigt, at hvis I får nogle gode venner dernede, at I får hinandens telefonnummer, så I kan holde kontakten. Der er også en Facebook-gruppe, hvor I kan snakke sammen. Og det er vigtigt, at eller I kan oprette en Facebook-gruppe, en Messenger-gruppe, så I kan skrive sammen og dele feriebilleder. Og alt det her, det er selvfølgelig valgfrit. Men vi opfordrer til det, fordi I kommer hjem og siger, den her person vil vi gerne, og I kontakter os, så må vi ikke dele noget information. Så I kan ikke kontakte os, og vi må ikke give information for nogen. Så det er meget vigtigt, at I får hinandens kontaktinformation, når I er afsted. Yes. Ja. Så var det faktisk det, hvis om der er flere spørgsmål? Jeg har et spørgsmål. Hvor står der så? Ja. Hvad siger du? Er der mad ombord på flyveren? Ja, der er mad ombord på flyveren. Okay. Men drikkevarer skal vi selv betale for på flyveren, ikke? Okay. Jo, det tror jeg plejer at være. Eller... Ja. Har vi ikke glemt at sige noget? Hvad for noget? Om hvor mange er vi i hvad hold vi er på? Det ser jeg lige her. Jeg lukker den her ned nu. Så kan jeg lige se, hvor mange I skal afsted. Jeg deler ikke noget nu, vel? I ser kun mig. Og hinanden selvfølgelig. Så finder jeg lige ud af, hvor mange I er med det samme. Men I er en stor tur. Men det ser dejligt ud dernede, ikke? Jo. Glæder os, det er første gang, vi skal med jer. Ja, det er første gang, vi skal med jer. Ja. Så Det er også for os. Så det bliver spændende. Det er anden gang, jeg skal. Ja. Jamen, det er da dejligt i hvert fald. Jeg var med i Frankrig sammen med Stephanie. Ja.
jeg prøver at flyve helt til Nice. Til Disneyland. Ja, Jeg vil sige noget. Ja. Min første flyvetur, der prøvede, det var i 75, der prøvede 76, der prøvede jeg at flyve fra København helt til Nice, som min morfar. Hold da op. Ja. Og der var slet ikke bange, det var slet ikke flyangst, det havde jeg slet ikke. Og det har du heller ikke mere. Nej, Det er jeg har godt. aldrig haft. Det er jo godt. Men ja, godt, der ikke er noget flyangst. I er 16, der skal afsted i alt med frivillige. Hold da op, 16. 16 mennesker. Ja, så I er en god gruppe. Ja. Men heller ikke sådan for stor, så I Nej. også kan nå at lære hinanden at kende. Det er faktisk Ja. dejligt. Det er faktisk Ja. rigtig skønt, ja. Ja. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Ja, vi glæder os. Ja, Det glæder det gør vi. ja, det gør jeg også. Det er rigtig dejligt. Jeg glæder mig også rigtig meget til at høre, hvordan I har det dernede, og hvordan det går. Og om det er en god tur. Det er jeg sikker på. Jeg vil i hvert fald selv, at du skal spille med. Det ser virkelig dejligt ud. Emilie, Ja, jeg synes, det er synd for dig, at du ikke kan komme med på turen. ja, tak. Jeg sidder herhjemme og opretter nogle nye ferier til jer. Så kan I komme afsted igen. Ja. Ja. Jeg skal lige høre om noget. Er det kun sydpå I tager? Er det ikke, har I ikke noget med Englandstur? Sådan noget der? For eksempel hvis man vil til Harry Potter en gang eller et eller andet. Det er godt, du siger det. Vi er faktisk ved at kigge lidt på lidt Harry Potter senere. Men vi lover ingenting. Men ja, vi kigger. Ja. Sådan, mand. Ja. Det er i støbeskeen. Men er der ikke flere spørgsmål til den her tur? Jeg har bestilt det med Nå jo, hvor lang tid? Det der med de røddråber, for det skal vi nok ikke lige snakke om. Kan I sige noget om, hvor lang busturen tager fra lufthavnen og ud til hotellet? Jamen, det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg synes, der var en, der sagde omkring 3 timer. Okay. Men jeg ved det faktisk ikke helt. Og det er lang tid, jeg skulle lige skal sidde i en bus, når I kommer frem. Jeg ved det ikke. Det er lang tid, vi skal sidde stille i den bus, så... Jamen, jeg er heller ikke helt sikker. Jeg kan godt lige prøve at finde ud af det, og så sende en mail ud til jer. Det må du gerne. Yes. Ja. Og der møder I helt sikkert også en guide, der fortæller jer lidt mere og sådan noget. Bare dit nummer. Til det billede. Jeg synes, det er et godt møde, det her. Det er jo godt. Det er jeg glad for. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Kan man få hjælp af de frivillige, hvis man ikke er så meget god til engelsk? Ja. Det skal de nok hjælpe jer med. Yes, tak. Anders. Okay. Ja, jamen så tror jeg, at jeg siger tak for i dag, og så vil jeg ønske alle sammen en rigtig dejlig ferie. Jo, tak. Nyd Jo, det, tak for det. Nyd solskinnet og alle gode oplevelser. Yes. Yes. Det er godt. Spørg hende om med den der Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej Hej, hej. hej, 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 hej. Hej hej. Hej hej. Vi ses. Det gør vi. Hej, hej, Mona. Hej. Hej. Hvad siger du? Hej, hej. Anders, hej, Hej hej. Hallo, så vi ses. Hej. Ja, Hils derude. Hils. ja vi ses Vi så ser. Ja. Jeg hilser Ivan og de andre. Ja, det gør det, Loser, ikke? Ja. Hej du. Hej. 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 Der kan du se 2 af dem sådan lidt tydeligere, ikke også 2 af dem, der deltager. Ja. Ikke også, nu bliver de lidt større billederne, fordi der er så mange, der er væk. Jeg tror nok, det bliver sjovt. Det tror jeg også. Turen.
Over. Okay.